Den indonesiske kampsport pencak silat er forholdsvis ukendt i Danmark, men nu har man mulighed for at stifte bekendtskab med den hos Tai Fu i Frederiksværk. Martin, den her nye stilart, I har indført i klubben, hvad er det for noget? Det er en indonesisk kampsport, som har omkring 150 forskellige stilarter i Indonesien. Men lige den her gren af kampsporten, den her stil, den findes kun i Holland. Fordi at vores store guru, Patje Pfefferkorn, som bor i Holland, han blev fanget af japanerne i 2. verdenskrig og kom i japansk fangelejr og var lige ved at dø. Men kom ud og flygtede sig til Holland efter krigen. Og han var så den sidste gren af den kampsport, og han tog den med til Holland og videreførte den der. Så vores forbindelser med kampsporten er mest til Holland. Og hvad er det, der er særligt ved den her form? Ja, det er en kampsport, hvor vi står meget lavt på jorden. Det kan jeg også se på nogle optagelser. Vi har mange lave former. Det er en kampsport, som bliver dyrket på mange forskellige plan. Der er både det fysiske, og så er der det mentale, og så er der også det legende element i kampsporten, at vi faktisk også leger med formerne og danser det til indonesisk musik. Så der er sådan mange forskellige plan. Så man gennemgår først en decideret forsvarsuddannelse, kan man sige, hvor man lærer forsvarssystem og kampteknikker. Så lærer man der har vi nogle serier, der hedder judus og vendings, som lærer en de grundlæggende former. Så kommer man videre, og så lærer man langkager. Langkager, det er lange koreograferede kampserier. I karate kalder man dem kataer, men det er alligevel ikke helt det samme som i karate, fordi i karate danser man dem ikke til musik, men det gør vi. Vi danser vores langkager til indonesisk musik. Fortæl lidt, du nævner også, at der er noget mentalt i det. Hvad er det? Jamen altså, når du begynder at arbejde med din fysik og din hukommelse specielt også, vi bruger virkelig meget træning til at lære lange serier udenad. Når du begynder at åbne folk op på det punkt, så er der mange, der knækker, kan man sige, fordi det er hårdt, og de bliver utålmodige, og de bliver sure på sig selv. Og man når på en eller anden måde frem til, når man arbejder med den her kampsport, måske også med mange andre kampsporter, at det er ikke de ydre fjender, der er de farlige. Det er ens egen indre fjende. Det er utålmodighed og dovenskab osv., og manglende ydmyghed over for den verden, vi lever i, som er den største fjende for os alle sammen. Og det er nogle af de ting, man bekæmper i kampsporten, ligesom man arbejder med sin egen fjende og sine egne grænser. Og ved hele tiden at være i sit eget grænseområde af, hvad man mentalt og fysisk kan, så udvikler man sig faktisk ret meget. En holistisk filosofi på en eller anden måde? Ja, men altså nu er pencak silat ikke religiøs på nogen måde. I Indonesien findes der mange stilarter, hvor islam er en stor del af det, men vores er overhovedet ikke religiøs på nogen måde. Så vi er vores egne guder, kan man sige. Men hvorfor er du begyndt at dyrke den her form? Jamen, det var et tilfælde i slutningen af 80'erne, hvor jeg stødte ind i de rigtige mennesker på det rigtige tidspunkt. Sådan vil jeg sige det. Hvad er det, du synes, der er så godt ved den her form? Jamen det er jo, at jeg bliver 46 her i næste måned, og jeg kan hoppe rundt og danse rundt som en lille 5-årig dreng. Ikke? Altså det synes jeg er ret fedt. Så det har motiveret mig hele vejen igennem, og lige snart jeg kan mærke, at jeg ikke kan nå de ting og ikke kan de former, så må jeg jo træne lidt hårdere. Ikke? Så, ja. Men vis lidt de redskaber, du har med der. Hvad er det for noget? Jamen vi har til begynderne, til de første gradueringer, der har vi den, der hedder tøjer, en stok her, hvor man lærer forskellige forsvar og angreb med en stok. Det er ret sjovt, det kan børn godt lide. Det er meget sjovt at lege med, fordi der sker noget hele tiden. Så har vi nogle knive her, der hedder golloks, og det er indonesiske machetter. Og det er jo nogle farlige våben, så derfor så må man slet ikke bruge dem, før man har i hvert fald 4, 5, 6 år har været i kampsporten. Og det kræver også tilladelser, polititilladelser osv. Så vi er jo ikke ude på at udbrede våben på den måde. Man skal virkelig kende folk, før man begynder at lære dem at bruge sådan nogle våben. Så det tager en del tid at kunne det. Så er der dem her, det er chabanger. I karate hedder de sejr, men i Indonesien kalder man dem chabanger.
Og det er både forsvars- og angrebsvåben også, som vi laver nogle lange serier med også. Så har vi nogle kombinationsserier, hvor man laver forsvar mod stok med dem her, hvor man laver kniv og stok sammen, så man kan kombinere det sådan her. Musik. Satsu. Doa. Chica. Anpan. Tutu. Musik. Satsu. Doa. Chica. Anpan. Tutu. Musik. Satsu. Doa. Chica. Anpan. Tutu. Musik. Los. Kræver det noget at komme i gang med den her form, eller kan man sådan bare springe ud i det? Det kan man. Altså selvfølgelig alle dem med dårlig hjerte, og hvis man vejer 150 kilo, er det ikke helt smart, så skal man nok starte med noget andet, fordi det kræver, at man kan flytte rundt på sig selv. Men altså, jeg tager imod alle elever. Jeg tror på, at alle kan, hvis de vil. Så det er bare at møde op og komme i gang. Men når man sådan siger kampsport, i hvert fald måske i Danmark, så tænker man om karate. Hvad er forskellen? Kan du give nogle nøglepunkter? Ja, altså nu her i Tai Fu, hvor vi er så heldige at få lov at være, det er jo en kampsport, der er baseret på turneringer, og det er en sportskarate. Hvor vi har ikke nogen turneringer, eller der findes verdensmesterskaber i Pencak Silat, men det er ikke min ambition, at det er der, eleverne skal ende overhovedet. Det er netop mere den fysiske og den mentale udvikling, jeg satser på, så det er en stor modsætning til det. Så lige så meget et arbejde med sig selv? Det er det, helt klart. Det er en rejse i din egen krop, ikke? Altså at nå ud i smertegrænserne, ikke? Det er det. Det er specielt hårdt for benene, og det er en stor forskel måske i karate. Karate laver meget flotte spark og meget høje spark, men de træner ikke så meget den helt lave syretræning. De behøver det i hvert fald ikke, når de har deres kampe. Det gælder om at være hurtig med sparken, ikke? Men hvor i Pencak skal man simpelthen træne den meget lave form hele tiden. Det er næsten alle træningerne, der kører, måske 60-70% af træningen kører på at træne lav syretræning i benene, ikke? For at få hurtigheden i de lave former. Nu har jeg heller ikke vist noget i dag, at der findes flere ting selvfølgelig, ikke? Men man kan altid gå ind og på YouTube, så kan man se, at der ligger mange sjove klip med Pencak Silat. Hvad er det sådan generelt ved kampsport, der er fascinerende, synes du? Ja, jamen det ved jeg ikke. Jeg har altid været sådan meget anti-voldelig, så det er jo slet ikke den del af det, der fascinerer mig. Jeg mener jo ikke, at det skal bruges på nogen måde. Jeg vil også sige, at efter jeg begyndte at komme ind i kampsport, så kan man ligesom mærke dårlige vibrationer på lang afstand, så jeg kommer næsten aldrig i nærheden af noget. Altså, så har man ligesom spottet det og er væk, ikke? Så det er ikke den fascination. Det er nok mere det der med at kunne bevæge kroppen på alle mulige umulige måder. Og så fordi jeg er musiker, hvor jeg sidder og husker lange musikstykker også, så synes jeg, det er fascinerende det der med at huske lange serier med kroppen og bevægelser, ikke? Samtidig. Så og så en meget smuk kampsport. Det er en meget graciøs og flot kampsport, hvor man godt må udtrykke sig. Netop når man laver langgager til musik, så gælder det om at vise sin egen personlige stil af langgagen. Det vil sige, at den behøver ikke at være ens. Man behøver ikke at stå og sådan 10 mand og lave nøjagtigt det samme, ligesom simultan svømning eller sådan noget. Du må godt lave din helt egen tolkning af din serie. Det fascinerer mig ret meget i kampsporten. Så det er næsten lidt mere fri i forhold til sådan stringent? Ja, det er den. Ikke når vi laver forsvarssystemer, der skal det være de rigtige bevægelser selvfølgelig, og det skal jo virke, ikke? Men i langgagerne må du godt være meget fri, og improvisere må vi også i kampsporten. Du må godt lave din egen improviserede opvisning med det. Men det kræver, at man har lavet det lang tid, før man kan det selvfølgelig. Så det er ligesom, hvis du skal improvisere på en guitar. Det gør du heller ikke, før du har spillet i flere år, ikke? Så. Jeg tror sådan her til sidst. Hvis man er interesseret i at prøve den her form, hvad skal man så gøre? Jamen, man kan kontakte mig, og vi har en Facebook-profil, der hedder SHDK. Det består for Satir Hati Danmark, fordi vores stil hedder Pencak Silat Satir Hati Anuman. Så der kan man gå ind. Man kan også kigge på Tai Fu på deres hjemmeside. Lige nu står der i hvert fald et link
til mit telefonnummer. Ikke? Og hvis vi fortsætter med at træne her, så vil der formentlig komme et link på den side til mig, så vi kan kontakte mig. Så sådan lige her til allersidst skulle lave et opråb for, hvorfor man skulle træne den her form, så hvorfor skulle man gøre det? Ja, hvorfor skulle man gøre det? Hvis man gerne vil have en kanonform, og man vil blive bedre til at have mere tålmodighed, blandt andet, i sin dagligdag, og udrette nogle af de ting, man gør, hvis man studerer, eller hvis man har et arbejde, hvor der er meget stress, så er det er meget afstressende, og det lærer virkelig at sætte fokus. Man lærer også disciplin ved det, og ligesom fuldføre sine opgaver, og hvis man har et mål, så gør man det, altså virkelig. Det er den slags træning, man kan få ud af det her. Ja.